Det er fuldstændig ligesom i Danmark. Når klokken bliver 2, og man skal begynde, så går der 10 minutter, så er alle sammen klar. Først tak fordi jeg må komme. For jeg tror 2 måneder siden, der skrev Robin til mig, om jeg ville komme med Tausen til demo. Så skrev jeg tilbage, det vil jeg gerne. Så skrev han så en mail bagefter. Kunne du ikke også lige holde et lille foredrag? Jo, det kunne jeg da måske godt. Så gik der tid, så fik jeg programmet, så skulle jeg stå her en time. Så det er ikke sikkert, at jeg kan fylde hele timen ud, men jeg håber, der kommer masser af spørgsmål. Og hvis ikke I kan forstå, hvad jeg siger, eller hvis ikke jeg kan forstå, hvad I siger, så regner jeg med, at Leif, han vil hjælpe med at oversætte. Ja, det er jeg er 40 år gammel og startede med at svæveflyve i 88 og startede med at UL-flyve i 2007. Og i 95 begyndte jeg med at reparere svævefly, ligesom den danske Thomas Pütz. Danske Pütz. Måske knap så stor. Og så er jeg jo håndværker og ikke sådan sindssygt god til at stå og holde et foredrag. Så jeg håber på, at I sådan lige vil hjælpe lidt på vej med at stille nogle spørgsmål, så vi kan få en god dialog i gang. Jeg begyndte i 95 med at reparere, og i 2000 overtog jeg så Dangleit. Og i 2012-13 startede jeg så med importen af UL-fly fra Pipistrand. Min egen baggrund for flyvning er 10-15 danske mesterskaber har jeg deltaget i 15 meter standardklasse. Jeg har været med til junior, EM, DM, norske mesterskaber. Og så gik det jo hverken værre eller værre, jeg blev gift. Og så kom jeg jo ikke til at flyve så meget. Og så tænkte jeg, der skulle ske et eller andet. Så blev det UL. Og først så blev det UL motorflyvninger. Med at komme fra A til B, og der fik jeg egentlig fløjet rimelig okay. Og så har jeg sådan de sidste måske 2 år tænkt, der må være et eller andet. Og så har jeg forelsket mig i Tausen, og den fik vi så her i august måned. Og for mig at gøre, så det tror jeg på, at det er fremtiden ved at komme på flyve. Det er på flyvefeltet, flyvemaskinen ud, og i luften 10 minutter efter. Og så kan du flyve et par timer og lande, og du er sikker på at komme hjem. Og så ved man, at man ikke får skæld ud, når man kommer hjem til konen. Og som sagt, så håber jeg på, at I vil stille en masse spørgsmål undervejs, så vi kan få en god dialog. Og så med at flyve UL, der er jo sådan lidt, når man er almindelig svæveflypilot kontra UL-pilot. Svæveflypiloterne synes, at UL det er sådan lidt mindre værd. Men for mig om at gøre, når jeg har fløjet Tausen nu her, så har jeg egentlig selv den samme fornøjelse af flyvning i Tausen, som jeg har, når man har fløjet Nimbus 4 eller AS25 eller Discus eller Ventus. For mig gælder det om at komme ud og flyve. Så man kan finde ud af det her. Og som I også vil se, min PowerPoint-præsentation, den bærer præg af, at jeg er håndværker og ikke computermand. Egen baggrund har I fået den i dag. Sammenligning. Nu har jeg jo gået rundt inde ved Tausen i går og i dag, og der er mange af der er kommet forbi og sagt, den mangler noget spændvidde, den mangler noget sideforhold, den mangler noget glidetal i forhold til EB'en, der står ved siden af. Ja, det gør den. Den mangler også lidt på prisen. Altså igen for mig, det er tilgængeligheden for at komme ud og flyve. Man kan vel få 4 Tauser for en EB28, måske 3-4 stykker. Så det med at tilgængeligheden på flyvning er det vigtigste. Jeg tror, der er mange, også jer, som har problemer med, at man kommer på flyvepladsen og kan ikke enten komme i luften, fordi man mangler en til at køre winch, eller en til at lave slæb. Men mangler de der 2-3-4 mand med UL, så kommer man forholdsvis hurtigt i luften. Mit oplæg er egentlig
blev lavet om i onsdags, fordi jeg har lige fået i onsdags fik jeg en mail fra den danske transportstyrelse. Vi fik jo indregistreret Taurusen i slut august igennem DULFO, som det hedder, som er Dansk Ultralet Union. Jeg vil gætte på, at det er delt op på samme måde i Sverige. Man har svævefly, UL og motorfly i hver sin union. Og UL-flyene har sin egen union, som egentlig kører uafhængig af Transportstyrelsen. Og vi fik den godkendt i august måned og har fløjet cirka 50 timer med den. Og så kom der en mail igennem DULFO fra Transportstyrelsen i onsdags. Og den har sådan set ændret, den har faktisk ændret hele mit oplæg her. Nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af at få, hvordan kommer det ud af det her, sådan her. Faktisk sådan, er der nogen fra Norge til stede? Dem er vi ikke så glade for lige nu. I 2009, det er sådan lidt et par år siden, der var der en fra den norske transportstyrelse, som skrev til EASA om UL-svæveflyvning. Hvordan det skulle defineres. Og kan I læse det, der ved jeg, hvad det for? Nordmanden spørger om, hvordan tilgangen er til svæveflyvning i forhold til, som Henrik var inde på tidligere, de flyver som Annex 2, så det vil sige, at hver medlemsland i EASA har deres eget regelsæt for flyvning med ultraletfly. Det vil sige, at Sverige kan selv sætte de krav, og Danmark kan selv sætte de krav, som de ønsker til UL-flyvning. De skal dog passe ind under Annex 2 i EASA. Og hvis man kigger på det nederste Aeroplane Fixed Engine propeller, de overholder kriterierne i Annex 2, men med motor og propel, som kan klares ind, så skal de opereres ligesom et svævefly. Og hvis man kigger i Annex 2, den kender I alle sammen, hvordan den ser ud, så har man delt den op i nogle punkter, og vi har afsnit E, som dækker motorflyene, og vi har afsnit G, som dækker svæveflyene. Og hvis vi så tager X2 der, og hvis man går ned under afsnit E, som omhandler aeroplanes, det er jo sådan set den, hvor UL-motorfly normalvis går ind under. Og der er så endelig de vægtgrænser, som EASA har fastsat for de certificeringskrav, som et UL-motorfly skal køre under. Og hvis man tager mailen og læser den, som de har sendt fra EASA, så siger de, at når det er et svævefly, så går den ikke ind under nummer E. Men derimod, så går den ind, og det har ellers været meget godt, så går den ind for neden her i afsnit G. Det bliver lidt svært at flyve med en Taurus, man kan kun have vingerne på sig. Det vil sige, at et svævefly må maks være 80 kg tomvægt som ensædet, eller 100 kg som tosædet. Er der nogen i Sverige, der har tænkt på det? Vi har diskuterat det, men vi har som sagt inte fått något resultat än. Altså, jeg greb jo straks telefonen og ringede rundt til nogle, jeg troede, der var mine venner. Men jag fick inte riktigt något positivt svar. Vad jag har sett är ju att vi har ju olika tolkningar i Europa och diskussionen har ju varit att försöka få in det som Annex 2 och det är den linjen vi börjar med nu att titta på. Men som jag nämnde här tidigare för några så i vissa länder i Europa så får man inte stänga av motorn då på en Taurus om man vill flyga som Annex 2 fick man, vilket blir lite bökigt. Får man ha den på tom? Ja, problemet kommer jo også i det, han skriver i sin mail, at du må ikke få trække motoren ind. Så selvom du flyver med motoren ude og i gang, så er det jo ikke, så passer den ikke ind i kriterierne. Nej. Och sätta ett fäste så det inte går att fälla in motorn. Så jeg skal være ærlig, jeg havde først lavet et fint oplæg for en god uges tid siden, hvordan det skulle
hvordan jeg vil stå og snakke positivt om UL, men det her, det ødelagde det da en lille smule, synes jeg. Og det værste, det er jo, at hvis vi ser på mailen, som kommer fra EASA, Ja, man såg datumet där. og hvis man så kigger på datoen af den, Fint. 4 år. ja, 4 men der er ikke rigtig nogen, der sådan har været ops på, at det er 4 år siden, at vores kære norske ven, han skrev til EASA. Vi har så prøvet at ringe til det tyske aeroklub, som har lavet et typecertifikat på tagrosene. Og de har så tilkendegivet, at det kan da godt være, at EASA har skrevet det der, men det er de der ligeglade med. De flyver med den alligevel. For der foreligger et tysk typecertifikat på flyet. Men ja, hvis vi står sådan lidt i, og ved ikke rigtigt, frem og tilbage, hvad der sker. For normalvis vil vi jo sige, at hvis vi tager Annex 2 igen, og kører op her. Hvis vi bare kunne få den ind på afsnit 1, hvor man enten har en 450 med 450 kilo maksimal startvægt uden redningsskærm, eller 407-2,5 med redningsskærm, så vil Taurusen have en chance. Jeg ved godt, der er mange, der siger, at når jeg står og kigger i noget, der står et nyttelast på 157 kilo, og det er også lige i underkanten, men hvis man kigger op tilbage på Motorfalk K7 på 13, hvad de har nyttelast, så svarer det meget godt overens med omkring 160 kilo. Men som sagt, som det er nu, så tager de den ind under afsnit I. Den går in där, men då får man köra motor hela tiden. Då är den inte en glider alltså. Jo, men du kan jo reelt set stadigvæk trække motoren ind. Og han skriver jo i sin gode mail hernede, der kan vi igen se, hvor god jeg er til det her med der. Og det er jo noget, der har været oppe i EASA, hvor de decideret har taget stilling til. Der står, at de har diskuteret det i deres certificeringsafdeling, og at EASAs udlægning af den der. Henrik, I har ikke haft den over at vende. Men det där är ju en blaj sentence. Aircraft with a retractable engine and a propeller that can be operated like sailplanes glider need to be ASA certified when they exceed the mass criteria. Ja, men om den inte gör det då? Om det gør den. Hvis du går ind og kigger i afsnit I, så er maksimum tomvægten, den er 80 kilo for en sæde og 100 kilo for to sæde som glider. Og hvis den kommer over den vægt, så skal den certificeres under EASA som et Annex 1 fly. Og så kommer den ind i hele certificeringsprocessen som et, hvad skal vi sige, normalt svævefly. Om man är en glider om man är under 80 kilo alltså. Jag tror frågan finns uppe nu när man tittar på regelförenkling i Europa. Så nästa ändring till grundförordningen som ändrar Annex 2, så har man med frågan för att ska vi följa det här som vi kan certifiera som du säger, och då är det stopp. Då får man bygga Taurus som en LSA om man inte bygger det som en normalklass. Men problemet er med LSA-klassen, hvis man går ind og læser i reglerne, certificeringsreglerne for LSA, så står der i dem, at du kan ikke få et svævefly ind som LSA. Och enda sättet är ju då att om vi inte kan använda det som Annex 2 nationellt, så måste man ändra det här. Och jag tror frågan finns levande i då regelförändring för hela grundförordningen nästa version. Annars är det så att vi har inga regler alls för ultralätta segelflygplan utan motor. Det finns också intresse att få in rena ultralätta segelflygplan utan motor. Och det finns heller inget regelverk idag i Europa. Men der står jo helt, hvis det er en ren svævefly, så er den jo opgivet i Annex 2 som max 80 kilo eller ja, men om vi tar ett flygplan som är under de vikterna, så är det inga flygplan som är egentligen intressant för oss att använda. Det är stora modellflygplan.
Ja. Hvordan får vi så det her til? Måske, ja. Altså min svensk er ikke så godt, men jeg tog Google Translate, og så fandt jeg ud af, at det hedder kanske. Er det ikke rigtigt? Jo, det er reglerne for Annex 2, dem var vi lige kort igennem. Jeg har haft fat i Trafikstyrelsen og Transportstyrelsen i Danmark, og de ved ikke rigtig noget. Vi har en mand siden derinde, som er meget, han er meget konfliktsky. Så hvis han kan sådan skubbe tingene til en side, så gør han gerne det. Men hvis Henrik siger, at han regner med, at der kommer ændring på Annex 2 næste gang, så bliver det da spændende at se. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor vi står her. Altså, vi har fløjet 50 timer med Taurusen, og der er ikke nogen i Danmark, der har stillet spørgsmål til, om den egentlig må flyve eller ikke må flyve. Omskoling fra UL, altså nu regner vi med, at vi godt må flyve UL på svævefly på almindelige UL-regler. I Danmark har vi en regel, at hvis du har TMG-status, så kan du blive omskolet til UL-fly på 5 flyvetimer. Her snakker vi almindelig motor UL. Og så har de lavet de nye regler på Taurusen, den kom ind, at den går lige sådan ind. Jeg ved ikke, I har vel samme regler i Sverige, har I ikke det? Ja. I Dansk Svæveflyunion arbejder vi på at få lov til at administrere UL-fly under Dansk Svæveflyunion. Jeg ved, Henrik, vi snakkede lidt om det i går, at CBY også arbejder på at få lavet et indstikskort til certifikatet, sådan at man kan flyve på sit S-certifikat, kan flyve et UL-fly. Det vil nok være en stor hjælp i fremtiden. Men altså, jeg håber på, at de her omskolingsregler, vi får lov til at køre på samme måde derude af. Så skal jeg lige videre her. Så har jeg sådan prøvet at tænke lidt over, hvad kan man bruge de nye UL-fly til? Konkurrenceflyvning, der er jo kommet en ny FAI-klasse på 13,5 meter spændvidde, og som egentlig klassen kan blive dække over vanlige svævefly med standard typecertifikat, som kun har 13,5 meter spændvidde. Jeg ved, at LAK-fabrikken har bygget en 17 om af 19. Ja. En af LAK'en er bygget om til 13,5. Sejle kan du få i 13,5. Og fra Pipistrel, som jeg nu selv jobber lidt med, de har bygget Apisen om til 13,5. Plus der kommer nok en hel del af de andre UL-svævefly til 13,5 meter klasse. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, om den har nogen chance, den der 13,5 meter klasse. Hvad siger I til det i Sverige? Jeg tror, der er nogen, der vil hoppe med på. Altså jeg tænker tilbage på den der dejlige PP5-klasse. Den slog i hvert fald ikke rigtig igennem i Danmark. Jeg ved ikke, hvor mange har I haft af den i Sverige? Ja. Men tror I, det vil være en fremtid i konkurrenceflyvning inden for UL? Er der nogen af svenske konkurrencepiloter, som vil tage udfordringen op? Der må jo komme et EM i 2000 og EM eller VM i 2015. Der er jo ikke nogen af jer herinde, der sådan regner med at stille op i det. Altså for mig om, der kan jeg se, hvis man får et UL-fly 13,5 meter, og hvis alle sammen har samme vilkår at flyve på, så er det en forholdsvis billig tilgang til konkurrenceflyvning. De fleste af dem, der kommer og se med min egen øjne, så skal det være, hvis det er UL, så skal det være med motor. Enten med benzinmotor, ligesom Taurusen har derinde, eller også med FES med elektrisk motor i næsen. Jeg kan egentlig godt se en vis potentiale i at flyve konkurrence med de fly. Men lad os se, hvad der sker. Skoleflyvning. Så længe reglerne er, som de er nu, så ser jeg det nærmest umuligt at lave skoleflyvning med UL. Igen det med, at du har 2 certifikater, som der du har et UL-certifikat, du har et S-certifikat, eller du har over et PPL-certifikat. Og som svæveflyvepilot i
i hvert fald i Danmark vil det ikke være tilladt nu at skole på et UL-fly og få et S-certifikat. Hvad har I tankerne med indstikskortet? Vil det så blive muligt at skole på UL? Nej. Problemet är ju kommande regelverket. Vi måste utbilda med EASA-fartyg. Och därför tror jag första steget är att man kan gå in med instickskort och flyga eventuellt. Och sen nästa steg kanske att man kan godkänna Annex 2 för EASA-utbildningar. Men det är nästa steg som vi ser. Jeg har diskuteret lidt i Danmark med en af mine gode venner. Han er uddannelseschef i Dansk UL-union. Og han arbejder lidt på samme måde som dig med først at få lov til at flyve med det, og så måske senere få lov til at skole på det. Men personligt så tror jeg ikke, det bliver aktuelt med, at du har et S-certifikat, som er EASA/ICAO-certifikat, og du så skal skole på et fly, som er ikke certificeret. Ett alternativ är att man skolar nationellt och får ett UL-certifikat och sen får man minska utbildningen sen för EASA-utbildning. Då får man göra om mycket på EASA-fartyg och då blir det lite kaka på kaka, så att jag tror inte man känner det. Ja, hvis du så skal gå fra dit UL-certifikat til et, så skal du faktisk hele skolen igennem igen. Ja. I Danmark som ren UL-certifikat, altså motorfly UL-certifikat, det er for mig at se forholdsvis besværligt at få i forhold til et vanligt S-certifikat. Altså du skal have teorien, som er et fuldt PPL-certifikat for at få lov til at flyve UL. Det vil sige, hvis du har for eksempel sådan en flyver som Taurusen, og du skal skole på den, så er det hele PPL-teorien, og så skal du så ud og skole med den. Det næste problem, der bliver, det er så at få en UL-instruktør, som kan finde ud af at flyve en Taurus. Det tror jeg også bliver lidt et problem. Og så, altså det eneste sådan formål, jeg kan se, den UL-flyvning har lige nu, det er flagstangsflyvning. Jeg ved ikke, hvad hedder det på svensk? Stuprörs eller vad heter det? Flagg. At man bare ligger og hyggeflyver rundt om pladsen. Men der tror jeg så til gengæld også, at UL har en rimelig okay marked. Det største problem er, at man, som for at man bliver omskolet til UL, skal jo have TMG-status. Så hvis du har en klub, så bliver du nødt til at have en TMG-motorsvæver, omskoles til den først, før du så kan blive omskolet til UL'erne. Det er lidt bekosteligt. Vi har det samme i Danmark. Man bliver nødt til at være medlem af 2 unioner for at flyve UL. Du bliver nødt til at, hvis du er svæveflypilot og har uddannelse som svæveflyver og vil omskoles til UL, så betaler du først kontingent til svæveflyunionen, men for at få lov til at flyve UL'erne, skal du så også betale kontingentet til DULFO, som er Dansk UL-flyverunion. Så du har lige pludselig, jeg tror vi giver omkring 1000 kroner, 1000 danske kroner om året for at være medlem af UL. Men hvis man så ser ud fra det, man får jo en flyvemaskine til en enesæde til omkring 400-500.000 og en tosæde til omkring 1 million. Så kostnaderne, de er billigere end de er på et almindeligt svævefly. Jens har vi så lige at kigge prisliste før på SK21, og den kostede 1,5-1,6 millioner kroner, hvor man har Taurusen for 1 million. Er der slet ikke nogen spørgsmål? Det må være kedeligt, det her. Så har jeg tænkt et lille oplæg. Vi har 2 klubber i Danmark, som er med cirka, jeg har skrevet Røde Kro, dem skal jeg ned og forhandle med i morgen, når jeg kommer til Danmark, om at de vil købe en Taurus. Nu har de så sjovt nok lige sagt i går, inden jeg kørte op, at de godt lige vil se, hvordan det blev med resultatet af det her i ASA, inden de vil købe det. Men vi har 2 klubber, vi har Røde Kro, og vi har Holstebro, som er omkring de her 30 medlemmer. Det kniber dem at holde flyvedag kørende. De fleste klubber i Danmark, de kører spilstarter. Vindstarter. Og der skal man jo minimum være en 3-4-5 mand
Og på en klub med 30 medlemmer, så bliver det lidt besværligt at holde en flyvedag kørende. Røde Kro har lavet en case, hvor de, som det er nu, de har 3 klubfly. De har en ASK21, de har en Pilatus og en ASV19. Og så har de Super Dimona, som de bruger til slæb. Deres plan er at så sælge de 2 ensædet, og så købe en Taurus, og så have muligheden for at lave skoleflyvning på ASK21, og så have Super Dimonaen som TNG til omskoling, og så derfra så kan man så køre over på Taurusen. Så de har Taurusen som et supplement til flyvedagen. De har jo det samme problem som de fleste andre klubber. Medlemmerne bliver ikke yngre og yngre, mindre og mindre tid, og når man kommer på flyvepladsen, så gider man ikke at stå på startstedet og hjælpe folk i gang med wings eller med buksering. Og så har vi så Holstebro-klubben, som sådan set nærmest er en kopi af Røde Kro. De har så i Holstebro har de lavet en hel afdeling bare med ultralet flyvning. I modsætning til Røde Kro, der har de faktisk ingen UL-flyvemaskiner. Men Holstebro, den er bygget op på den måde, de har en afdeling med modelfly, de har en afdeling med almindelige svævefly, og så har de en UL-afdeling. Og inden for de sidste 5 år, der er deres UL-afdeling, den er gået fra, jeg tror de var 5 medlemmer til at starte med, og nu er den så på, jeg tror de er 10 medlemmer mere, så de er omkring 40 medlemmer i UL-afdelingen, og de er omkring 30 medlemmer i svæveflyafdelingen. Så for en 4 ugers tid siden, der var jeg oppe og demonstrerede med Taurusen, og de kunne sådan set godt se ideen i, at de har en flyvemaskine, de kan trække ud af hangaren, og de har en nem mulighed ved at omskole folk i, når de har både UL-instruktører på pladsen. Så den vil så få pladsen først i hangaren og blive trukket ud som den første. Jeg kan godt se, jeg har ikke til en hel time, Robert. Altså hvis man skal drage lidt sådan en konklusion på det med UL-fly, så vil jeg sige, så længe regelsættet er, som det er nu, så er det nok nærmest umuligt at få noget fornuftigt ud af det. Men hvis regelsættet bliver lavet om, så man i det mindste bare kan få lov til at flyve dem som et almindeligt UL-fly, så ser jeg faktisk rimelig stor potentiale i UL-svævefly. Prisen er billigere på dem, indkøbsprisen. Vedligeholdelsesomkostningerne er betydeligt billigere. Man behøves ikke igennem hele det, i den proces, som Henrik lagde ud med i ASA med ark og dokumentation på alle vedligehold og så videre. De kører lidt mere lempeligt på UL-krav. Så jeg vil mene, at fremtiden, 10 år frem i tiden, der tror jeg faktisk, at de fleste sådan små klubber har et UL-svævefly selvstartende. Og når man snakker om UL-fly, så tror jeg kun, at dem, som vil have en chance, det er dem med motor. Pipistrel tilbyder en Taurus som ren svævefly, men det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror, at fremtiden ligger i, at man kan tage på flyvepladsen og starte selv. Jeg ved heller ikke med Sejland, om den findes vel også som ren svævefly, men jeg tror heller ikke, at der er marked for det. Jens? Morten, kan man forestille sig, at klubberne bytter ud deres vanlige TNG-fly, altså Dimona og Motorfalke, med sådan Pipistrel Sinus-typen hen over Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg tror nærmere, at man... Nu har jeg sådan siddet og gransket lidt i ASA-reglerne med de sidste par dage her, efter jeg fik dem med. Jeg tror mere, man vil måske se en potentiale i at køre den ind som en X2, men så som hjemmebygger. Findes der hjemmebygget motorsvævefly i Sverige? Ja. Mestadels är det ju att vi har gått från normalklass till X-klass av olika anledningar. Det är inga som har, vi har egentligen bara Vindex då. Ja. Hvis man kigger i en X2,
Henrik han snakkede også om det tidligere. Og hvor kommer den henne? Under afsnit C med 51% hjemmebygge. Der ser jeg faktisk en fremtid. Hvis man går til, hvis du tager til Sydafrika for eksempel, eller til USA, der findes der jo enkelte mængder af hjemmebyggede fly. Og det er vel sådan set næsten den eneste måde, man inden for EASA kan få efter min mening, et fornuftigt fly kørt ind. Taurusen findes ikke som byggesæt lige nu, men som Jens siger, Sinussen, som er det samme vinge, som Taurusen har. Den er så højvinget, og så sidder der Rotax 80 hestes motor på. Den findes som UL, men den findes også som byggesæt. Men som UL, der går man lidt ind igen med problem med vægtgrænserne. Man har en tilsatsvægt på omkring 160 kg, 150-160 kg. Men nøjagtigt den samme flyvemaskine som 51% hjemmebygget, vil du kunne få en tilsatsvægt på omkring 200 kg. Men det næste problem er så, hvem kan bygge den? Der findes på Sinussen, der findes der byggesæt på 400 timer. Men det er ikke, altså problemet er vel også i klubberne med at finde folk, der kan vedligeholde et svævefly. Så det kan godt være, at det bliver et problem med at få nogen til at bygge den. Men jeg ved ikke, om man i Sverige vil acceptere, at man får nogen til at bygge den professionelt for sig. Men det er den eneste, som jeg kan se, det er den eneste måde at omgå reglerne lidt på at få et forholdsvis billigt fly. Det er enten skal du køre UL, eller så skal du køre hjemmebygge. Ett spørgsmål. Ja, du säger att det är ju lägre kostnader och det vill vi väl alla ha. Har du räknat på någon sorts jämförelse timpris, pris per timme hvis du flyger UL kontra certifierat? Går det att säga någon sån relation eller? Jeg har ikke rigtig regnet på prisen. Hvis du tager den på indkøbsprisen i forhold til hvis du tager en Arcus eller en SK21, så vil jeg gætte på, at du flyver på omkring 50% af prisen. Men det med timeprisen er altid lidt svært at sætte op, synes jeg, fordi hvis man som får man lavet vedligeholdet i byen, altså ude på et værksted, skal betale for det, eller laver du selv vedligeholdet? Hvordan skal man definere kostnaderne på det? Ja, det er svårt. Det er vanskeligt. Men jeg vil tro, vi kan holde Taurusen herude flyvende, og der regner jeg kun på motortiden, at den koster omkring 100 danske kroner i timen for motortiden. Hur gör du med försäkring för den här försäkringen? Taurusen har vi forsikret i Forsikringsklubben i Danmark. Forsikringsklubben, det er alle svæveflyklubber, der går sammen og har lavet deres egen forsikring. Og de har så accepteret, at Taurusen kan komme med ind som UL på betingelse af, at man har S-certifikat, når man flyver. Det vil sige, hvis du er almindelig UL-pilot, får du ikke lov til at flyve. Og det har lidt at gøre med uheldsstatistikken. UL er ikke så vel anset i Danmark. De har stadigvæk temmelig mange uheld. Og det kan godt være en af ulemperne ved UL-fly, hvis du skal ind og have almindelig forsikring. Vi snakkede lidt om forsikring i går, Henrik, også på, at UL i Sverige kører omkring en 8-10% af prisen i forsikringspræmie. Og det er nærmest umenneskeligt. Så kommer du til at betale omkring en 30-40.000 i forsikringspræmie på en Taurus. Ja. Vad sa du att det var för försäkringspremie? För en Taurus? For Taurusen i Danmark betaler vi omkring 15.000 danske. Men ud af de 15.000, der får vi så, når vi går op og når året er gået, hvor mange udgifter har der været, og så får man en tilbagebetaling af præmien. Ja. Så jeg vil gætte på, at vi ligger på, i år har der ikke været ret mange uheld i Danmark, så jeg vil tro, at vi har omkring 10.000 kroner i forsikring på det.
Jeg tror faktisk, det var det, jeg havde. Ingen spørgsmål? Hvor mange tavser er bygget? Den vi har herinde er blevet leveret i august, og den har nummer 120. Og så der bliver cirka leveret 12 stykker om året lige nu. Hvad med den der silkesitter Apis, som Taurus, eller som Pilsner også bygger? Ja. Er den interessant? Eller er Taurus mere sådan interessant? Jamen, jeg synes jo egentlig, at Taurusen er mere interessant i og med, at den er tosædet. Og prisen er ikke ret meget højere. Den ene sæt koster 60.000 euro plus moms, og Taurusen koster 90.000. Så du får det sidste sæde for 30.000. Men hur är det nu? Taurusen är tvåsitsig med en tillsatsvikt på 120 kilo. Ja, 160. 160. Det är mer totalt mycket last. Det er totalt mødlasten, ja. Ja, så Det er to piloter og benzin. netto. Ja. Det är smart. Ja, i Danmark vejer vi ikke ret meget. Alltså man får ett lågt matkonto, lågt alkoholkonto och sånt som man kommer att hålla ner. Men är det alltså, hur mycket bensin är det igen? 30 liter. Så det är redan borta, det är 130 egentligen kvar. Ja. Och sen plus fallskärm. Ja, der er ingen faldskærm med, du har faldskærm i ryggen. Ja, just det. Ja, Der sidder så det är 130 kilo till så det kommer. Ja, du behøver så ikke at fylde tanken op, du kan godt nøjes med at flyve med 10 liter. Men ja, det er rigtigt, det er UL-problemet. Gå lige meget hvad for en UL man tager. Då kör man på den 80-100 kilo istället för Ja. Ett annat spörsmål. Vet du, i Tyskland finns det ju ett antal sådana här och de är inregistrerade och så vidare och har ett typcertifikat som du sa. Hur har de gjort med pilotcertifikaten i Tyskland? Vet du det? De kører ligesom vi gør i Norden. Ja. Altså du skal have... Ett UL-certifikat alltså? Ja. Kräver de segelcertifikat också? Eller? Nej. Du kan godt blive skolet direkte op på en Taurus. Det kan du sådan set også i Sverige, vil jeg tro, hvis den får lov til at flyve her. Så hvis du har en UL-instruktør, så kan du jo starte fra 0, og så få dit certifikat på Taurus. Jag kan bara komplettera vad vi har pratat om här i Sverige. Det är väl egentligen nu när vi får TMG med luftbromsar på UL-marknaden. Det är lite grann att har man tidigare erfarenhet från segelflyg, motsegel och luftbromsar då har vi sagt att man kan flyga in sig och göra typinflygning. Problemet nu med Taurus och liknande det är ju egentligen att då är ju både vi och KSAK överens om att man måste ha en segelflygbakgrund. Och då kan man göra så att skulle man utbilda enligt vårt nationella system då skulle man göra typinflygning som har ganska mycket segelflyg inbakat. Det vill säga en ganska lång utbildning. Den kortaste utbildningen skulle ju vara segelflygare med TMG-behörighet som även har behörighet på självstartande segelflygplan. Man skulle i princip kunna göra en typinflygning då. Man måste idag flyga på ett UL-cert i Sverige om vi skulle ha. Om vi nu skulle få in den, vi har ju fortfarande ingen i Sverige, så att det vi har pratat om nu är ju ett problem. Men går man med på att acceptera den som en Annex 2 och vi får flyga den som ett segelflygplan, då är det ju UL nu. Och där är ju öppningen då att det ska vara som jag har sagt. Kanske instegskort i ett certifikat då, för att kunna visa att vi får flyga den på våra sätt. Det finns ju öppningar vi ska jobba vidare med för att göra det möjligt för er att själva välja om ni vill göra det. Men der er temmelig stor forskel på hvis du tager UL på Taurus og flyver den som UL, eller tager en CT2 eller en C4 eller hvad det er. Og vi havde faktisk da vi fik Taurusen hjem, så ringede vi til uddannelseschefen i UL-union og sagde, hvordan griber vi det her an? Jamen, der skulle jo så være en UL-instruktør, som skulle flyve og uddanne de andre på den. Og så sagde vi, det er fint nok, hvor finder vi så en UL-instruktør, som har spilflyvebaggrund? Men det mente han så ikke, det var nødvendigt, fordi da UL-instruktørerne i Danmark, de var så gode, de kunne godt flyve sådan en. Indtil han så et billede af den, og fandt ud af, den kan flyve uden motor sådan en. Så det var jo helt unaturligt. Så vi fik så lov til at bruge en svæveflyinstruktør til at lave de første omskolinger. Den er opgivet til 41 på 107 km i timen.
Jeg ved ikke helt, om det passer. Jeg vil sige, nu har jeg fløjet lidt i Slovenien en 4-5 timer i bjergene dernede på hang og på lidt almindelig trafik, og den præsterer cirka ligesom en A19 eller LS4, en mellemting imellem det. Slet ikke så dårligt, som man skulle tro. Hvad er VLE? Spørger du noget? 225. Men det tror jeg ikke, man sådan kommer op i nærheden af. Jeg plejer at sige, at hvis man har et almindeligt svævefly, og folk siger, at den kan jo flyve 280 km i timen, jamen det gør man jo kun, når man har fejlberegnet. Altså alt, hvad man flyver over 200 i et svævefly, det er jo... Ja. Computern ljög. Og så er der selvfølgelig ingen aerobatic tilladt. Det er under UL-reglerne. Jeg tror faktisk godt, den kunne. Jeg har fløjet med fabrikstestpiloten i fabrikken i Slovenien, og jeg kan attestere, at maskinen godt kan holde til aerobatics. Startprestanda er cirka ligesom en Limona, hvor man siger hestesiden. Også sådan climb rate og sådan. Og så selvom den har, stod og snakket derinde før, mener, at om den er sidevindsfølsom. Jeg synes egentlig ikke, det er så galt, selvom når man kigger lidt på den, hjulen er meget, eller sporvidden er meget smal. Men man mærker faktisk ikke rigtigt, når først lige man får fart på, så mærker du ikke, at den har så smal sporvidde. Så det er egentlig heller ikke det store problem. Skal vi tage en hurtig præsentation af firmaet i Pipistrel? Ja. Der er, jeg har lidt på computer, man kan ikke finde ud af at bruge det desværre. Firmaet er startet i 90-tallet, dengang hvor det stadigvæk var det gamle Jugoslavien. Og det bygger ud fra, at de måtte egentlig ikke have privatflyvning i de årtal dernede. Så Ivo, som er ham der ejer firmaet, og nogle andre, de byggede så nogle hangglider, som de kunne flyve med hen sidst på eftermiddagen, først på kvelden, selvom det var forbudt. Da de så kom ud af det her Jugoslavien, og Slovenien blev selvstændigt land, så kørte de i gang med at udvikle på den, der hedder Sinus, som er motorsvæver. Og den har de så udviklet over en årrække. Og så har de videreudviklet den til Virus, som er en lidt kortere udgave. Og Virusen, så har de så tænkt, okay, vi må hellere prøve noget med noget rigtig svævefly, men så har de så videreudviklet til Taurusen. Og så har de så købt den ene sædet Apis, den har de sådan set købt ind fra det gamle AMS-firma. De er 80 ansatte på fabrikken. 80 ansatte på fabrikken. Og de har bygget en spritny fabrik i 5-6 år siden cirka. Kæmpe stor fabrik, hvor alle de tyske svæveflyproducenter, de vil være misundelige over forholdene. De er selvforsynende mere eller mindre med alt energi. De prøver sådan lidt at køre på en grøn bølge i produkterne, også i produktionen. De 80 ansatte, der er på fabrikken, der vil jeg gætte på, de omkring 50 af dem, de arbejder med samling af emner. Alle glasfiberdele, kulfiberdele, dem får de lavet, dem har de udliciteret og får lavet ude på andre fabrikker i Slovenien. Og så får de alle stumperne ind på fabrikken, og så samler de flyet. Og de samler cirka 2 fly om ugen, hvor hovedparten lige nu er Virus. Og jeg ved ikke, om I kender Virusen. Det er en højvinget eller skuldervinget. Den findes som motorsvævefly, UL-motorsvævefly. Så findes den som LSA-udgave. Og så findes den med 2 forskellige spændvidder. 10,8 og 12,5. Som det er lige nu, så det kører faktisk ganske fornuftigt. De har en leveringstid nu, der hedder 6-8 måneder på de forskellige typer. Og det er vel sådan cirka det samme, som for eksempel Piat kører med Ventus eller en Discus. Det var vel et strengt kort tal.
Vad är det för servicekrav på den här flygmaskinen? Vad har du för servicekrav på flygmaskinen? Tillsyn och sånt? På Taurusen? Ja. Jamen den er, altså de prøver sådan set at hæve standarden fra normal UL på alle deres produkter. Der er en maintenance manual til den med servicekrav, som er skrevet ind, og det afspejler fuldstændig servicekrav på et almindeligt svævefly. Motoren kører 1 år eller 25 timer, og flyet kører også 1 år eller 100 timer. Den eneste fordel, der er ved som UL, det er, at du ikke behøver en sejlflytekniker til at, i hvert fald i Danmark, til at kvittere for det. Der får du selv lov til at kvittere for vedligeholdet. Det vil sige, hvis du har UL-fly, så kan du selv stå for hele vedligeholdet, du kan selv skrive for det og frigive flyveren til flyvning. På motor også? På motor også, ja. Er det ikke samme i Sverige? Og det er vel der, den største fordel ligger i kostene på UL kontra svævefly eller motorsvævefly. I den diskussionen vi har haft i Sverige, om vi nu skulle klara det med försäkringsfrågan, så de kontakterna vi har haft med försäkringsbolag är ju att om vi tar in Taurus under vår organisation och bedriver verksamhet i segelflygklubbarna och sköter underhåll på sätt som vi gör idag med segelflygplan, inte med kameran utan med segelflygtekniker. Det är då vi får de här likvärdiga premierna som är på segelflyg. Att vi bedriver det i vår kontrollerade verksamhet. Det er også det er så lidt de samme krav, vi har på forsikring på den Taurus herude. Så vi har lovet forsikringsklubben, at den vil blive vedligeholdt på nøjagtig samme måde, som vi vedligeholder svævefly på. Og det kun er svæveflypiloter, som flyver på den. Vad heter försäkringsbolaget? Vi kører, svæveflyklubberne har en egen forsikringsklub, hvor der er lavet et firma, som ejes sådan set af alle, eller den ejes af Dansk Svæveflyunion, men hvor klubberne så kan forsikre deres fly igennem. Så de er sådan set selvforsikrende. Og så har vi så... Klubbarna har gått ihop. Ja, man har betalt... Førhen havde vi ligesom vi kører i Sverige, man har et vanligt forsikringsselskab, som man laver en pulje at køre i. Og det synes man så, man fik for dårlige vilkår. Så man har selv lavet en forsikringsklub og taget det ind til sig selv, og så præmierne går i en fælles kasse. Og jeg tror det er... Kan du huske det, Jens? Hvornår startede den? Jeg tror det er 2 eller 3 år siden, at man startede på den måde. Og allerede nu så ligger der så mange penge i kassen, så nu kan man sådan godt holde det kørende. Man har så lavet en reforsikring igennem Inter Hannover. Så hvis man har et uheld på et fly, som koster mere end 300.000 danske kroner, så er man reforsikret for det. På grund af den forsikring, altså de har taget en vurdering, jeg synes, at kostnaderne var for høje. Der forsvandt for mange penge ind i forsikrings. Tar ni in svenska plan också? Ja. Hvad siger du? Tar ni in svenska plan också i klubben? 1%. Jag kanske skulle ta in en offert. Det ved jeg faktisk ikke, om man gør. Yes. Vi är union. Nordisk sväveflygförsäkring. Men det var da... Kan du også få Henrik til at ringe til Arnborg og spørge, om man ikke kunne lave en fællesklub? Vi har ju Nordic Gliding, tidningen va? Kan vi ta försäkringen också? Ja. Varför inte? Försäkringen ingår i tidningsavgiften. Ja, vi har klart hela Norge. Nej, nordmændene vil ikke have med. Nordmændene vil vi ikke have med i forsikringen, fordi jamen, det er jo gået helt galt med UL-afdelingen, fordi nordmænd har skrevet en e-mail til IASA. Og så er nordmændene ikke engang med i EU. De er heller ikke med i IASA. De holder det bare kørende på som en del af det af IASA. Hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil jeg sige tak. Tak.